Så lad os spise. Jeg har jo ikke fået morgenmad, jeg har heller ikke fået frokost. Så jeg kan godt spise. Det skulle så være lun ribbensteg. Men der har brusen så nok ikke. Åh, vi mangler nogle videoer. Som skal op i den. Jeg ligger og slapper af, forsøger på det. Så om jeg vil spise, så vil jeg bare gå i seng, og jeg skal se, at jeg mangler tre af mine politikvideoer, men det er næsten 3 gange 15 minutter. Så det vil jeg lige spise, og så vil jeg se dem, og så Star Trek bagefter. Så er det sådan set mit dag. Jeg skulle ringe, jeg ringer til det der advokatkontor, jeg vil ringe til i morgen. Men hvis I når at skrive til mig inden i eftermiddag eller i morgen formiddag, så gider jeg altså ikke at ringe til. Jeg skal bare have en bekræftelse på, om min gæld er gået på nul. Det der frivillige forlig. Jeg har betalt de der lidt over 400, men jeg skal lige registrere pengene. Så jeg har lavet sådan en ny en. Jeg er stadig op på næsten 6.000. Jeg er oppe på 6.000 i afdrag. Tre kassekreditter, min restskat og det andet der, men jeg har så 500 mere på hånden. Så det kan jeg altså købe meget cola og brød og sådan noget. Så det kommer til at betyde rigtig meget de næste mange måneder. Men det er ikke lige nu, det er ikke april måned nu. Så jeg har stadig under 2.000 kroner tilbage til april. Fordi jeg havde kun omkring 1.400 følge min budget. Jeg havde kun 1.400 måske. Så jeg har 500 mere, hjælper mig ikke sådan helt sindssygt meget. Fordi jeg har jo stadig for lidt penge at leve af. Men det er et skridt. Så jeg synes, jeg skulle have noget sådan lidt at begynde. Nå, det kan godt være, at jeg virker træt og uoplagt og dårlig humør, det er nok også, men det er også ikke det mest lykkelige tid i mit liv, det her. Så. Men jeg er jo glad for, at det går fremad med mine penge der. Nej, min afdrag til kassekredit, der er faldet med 700 kroner om måneden. Plus jeg har fået 300 mere udbetalt af min førtidspension. Og nu er der 500 mere nu. Så til april falder min kassekredit måske 10 kroner eller så. Så går den rigtig vej med langsomt til 7 måneder. 7-8 måneder til november, så er der 2.000 mere måneder. Så jeg ved bare, at der skal ske. I løbet af de 8 måneder kan der ske alt muligt andet, der gør, at jeg har ikke nogen ekstra penge i mig. Så det er også derfor, jeg venter, fordi jeg ikke må komme frem til november. Og det er bare en gang, jeg drikker mig fuld, og hæver 3-4.000, eller køber en computer på kredit til 6.000, eller en gummibåd, eller en kamera og sådan. Jeg har kun 10.000, så altså kun 10.000, den kan jeg altså bruge i løbet af en weekend, jo. De 10.000 på den kassekredit, jeg har brugt helt over på at betale tilbage snart. Den kan jeg bruge på en weekend. Og lige at købe en computer 6-7.000, og så ophæve 2-3.000, så er det jo sådan set brugt og sådan en tur i byen. Så vi vil spise, gå i seng, så lige gør det her, for min rengøring består af det her. Thank you.
til at gå selv ind på sove, bare for at ligge og hygge og læse. Jeg må tage flere timer. Nogle videoer er jo nærmest en halv time eller nogle halv time lang. Der er mange timer at lægge og se. Hvis man skal se 5, 6, 7 forskellige YouTube-videoer, kan jo nærmest tage flere timer. Og sådan en det der Star Trek på Netflix tager så nærmest en time. Hver episode tager så lang tid. Det er der ikke noget med at gå og se kl. 11 om aftenen. Men man lige skal tjekke nyheder på Twitter og se et par YouTube-videoer, og så lige en episode eller to på Netflix. Skal man altså prøve at have 4 timer til sådan noget. Så skal man gå og se kl. 8 om aftenen og sådan noget 7. Så da jeg begyndte på, så jeg lige har, jeg har 4-5 timer. Jeg begyndte at gå så tidligt i seng, fordi så har jeg på seng kl. 7, ikke for sove, men så har jeg 5 timer til midnat. Mange unge, for de sover alt for sent, også fordi de sidder og gør det der. Så sidder og går selv, og så glor de på deres mobil. Så klokken 2 om natten, og så skal de op klokken 7 og så. Jeg klarer på video på TikTok og foto på Instagram og sådan. Det er fint nok. De der frikadeller. Jeg har hellere haft ribbenstein.